Okay. Ja, er filme. Er klar? Ja, er filme. Det går ikke så godt. Jeg kom til dig herhen på. Det hele, det har hun i håret, så det er jo godt nok. Det er endnu med ud over mig. Det vil lige tage sådan en. Yes, det kunne ikke med. Jeg filmer. Så jo. Så kommer Thomas op efter at få vand i sjæset. Får du vand? Ja, tæt på. Det kan vi snakke. Hvordan har du det nu, Simon? Han er overlevet. Don't try this at home. På ryggen, fra vinden om. Pisse dig. Det er godt, at jeg kan ikke igen, men jeg skulle ramme det lige på trøjen. Har du noget med en tænd? Jeg lykkede, så skulle du lade den her bus med en næsen. Jeg vil ikke være med. Hot. Klokken er nu. Skal ikke. Simon, jeg vil godt have en fed mul.